Kjærstrup's værksted. Nu skal vi se, hvordan man tempererer ægte chokolade. Det der er med den ægte chokolade, når man smelter den, så ødelægger vi jo krystalsammensætningen i chokoladen. Og det er den, vi skal have tilbage på sporet. Og hvis man bare har sådan en enkelte regler, så er det sagtens noget, man kan gøre hjemme i sit eget køkken. Det man skal for den mørke chokolade, smelte den til en 45-50 grader. Og det kan man sagtens gøre i vandbad. Vandbad kan være rigtig rart at have ved hånden. Det, som jeg gør, når vi laver det i hånden her, det er 45-50 grader. Og det, der er vigtigt, det er, at en tredjedel af den mængde chokolade, du skal temperere, skal være finthakket. To tredjedele smelter du, en tredjedel finthakket. Når den varme chokolade har ramt de 45-47 grader, kommer den ud af vandbadet, og man kommer det kolde chokolade i. Så skal vi gerne have den kolde chokolade smeltet, og så ende op på en arbejdstemperatur omkring de her sådan, 32-33 grader. Det der er med den ægte chokolade, det er jo, at det skal være, bliver det for koldt, jamen så størkner det jo, så skal vi have det på vandbad. Er det for varmt, så får vi ikke den rigtige glans og det rigtige knæk i chokoladen. Og så har det tendens til at blive hvidt. Nu sætter jeg den tilbage på vandbad, fordi at den kolde chokolade smeltede ikke lige så hurtigt, som man måske lige ønskede sig. Så kan man roligt lade den gå tilbage på vandbad, det sker der ikke noget ved. Ikke tilbage på komfuret. Bare på vandbad. Nu er vi på de 32 grader, og når man tjekker ned sin skål, så kan man se, at alle klumperne næsten er smeltet. Det er faktisk ganske udmærket, at de ikke er helt smeltet, fordi så kan man bruge sin varmepistol. Hvis chokoladen begynder at blive for tyk, så kan man bruge sin varmepistol og lidt omrøring, uden at være nervøs for at ødelægge tempereringen.